sådan en række sange, som passer sammen. Det er en fyr, der hedder Gunnar Eriksen, som laver meget sådan en masse sjove ting, hvor han leger med musikken. Og han havde så spillet eller sunget, eller hvad han nu havde, den der Stevie Wonders. Det der med æblemand og sådan noget, ikke, hvor man kan synge masser af sange. Det her, det er sådan lidt det samme. Og jeg tror, vi skal starte med alle herrene. De skal synge dejlig af jorden. Her der står den altså noteret på svensk. Kan I synge den på svensk? Eller skal vi oversætte den? Herlig af jorden. Herlig af Guds himmel. Den står dernede, hvor der står B. Der er det lige så godt. Kast jer ud, når I nu bliver tvunget i gang til at få noder. Så et nodesystem, det er lavet af en nodelinje, den er lavet af 5 små, tynde linjer. Og den er der én stemme, der kan synge efter. Og så, hvis man vil have flere stemmer til at synge sammen, så sætter man flere af sådan nogle 5 linjer sammen. Og så binder man dem sammen med en tyk streg ud for enden, og så hedder det et nodesystem. Og her, i den her sang, kan man se, at der er 3 systemer. Bare sig til, hvis jeg udtrykker mig ordentligt. Ja. I den nederste nodelinje i det første system, der synger basserne, og der står et lille B ud for. I den midterste, der står A og T. Den synger alterne. Det kunne også være med tenorerne, men vi vil hellere samme basserne, eller herrene, fordi så bliver der passer det bedre med stemmerne. Og så den øverste, der står S, det synger alle sopraner. Og nu starter vi altså med herrenes stemme, men I må gerne alle sammen synge med på den, fordi I kender jo de her sange. Jeg lavede lidt om det rytmisk, men prøv at høre en gang. Thank you.
af jorden, hvis I kan det sammen herne, inden I får jeres egen to sange. Down to the ground. I saw you, baby, go down.
Yeah.